Nanoteknologien går ud på, at vi simpelthen kan fremstille materialer, meget katalysematerialer, som vi kan bruge til forskellige typer af produkter. Og der er rigtig mange anvendelsesområder, man kan gøre det på. Noget af det for eksempel er udstødning i diesel, lastbiler, det kan også være udstødning i motorcykler, og det kan også være ting, hvor vi bruger katalysematerialer til brændsel og til hørebrænder. Forskningsdelen står på Aarhus Universitet på uorganisk kemi. Den tekniske del, den ligger så på Teknologisk Institut, og så er der nogle virksomheder, som deltager i GCAM-projektet, som er vores grønne kemi og nanomaterialer, arbejde med nanomaterialer. Det vi arbejder på, det er selvfølgelig at reducere omkostningen ved de dyre materialer. Vi arbejder også på at reducere den tid, det tager at producere de her materialer. Når vi så har fået gode materialer ud, gode nanomaterialer ud, og bygger det her ind til virksomhedernes produkter, så kan der komme nogle helt nye produkter ud, som har nogle værdier, som er større end dem, man normalt har. Lige nu har vi skaleret fra at kunne lave måske et halvt gram i timen, til vi kunne lave 5 kilo i timen, til vi nu skulle kunne lave omkring 50 kilo i timen. Og det kan så blive de tonsmængder, som er 5, 10, 20 tons materialer, vi kan producere på det. Men vi vil rent faktisk gerne længere op, altså mere produktion, højere produktion, mere volumen, man kan skabe.